Hej og velkommen tilbage i dag. Ja, der er det juleaften, og der er lidt mørkt herinde. Så derfor så vil jeg vise mine gaver. Så er der et lille GoPro-kamera her. Totalt fedt. Eller det er ikke et GoPro, men det er noget, der kan det samme. Mega fedt. Og så er der en 24-tommer skærm. Og det er meget stort. Så rev min far min hjerne ud og gav den til mig. Den er sådan lige... Ja, den er her. Ja, så fik jeg endelig en hjerne. Yes! Jeg svulver dem lige om på mig selv igen. Se. Og så er der sko. Ja, og det er rullesko. Det er dem, jeg kommer til at gå med de fleste par gange. Ej, så lækker. Ja, det blev en meget lille video, men altså, det må I leve med. Jeg skal, jeg runder videoen af nu. Fordi at nu har jeg lavet det, jeg skal. Så ses. Hej.